Lad os se lidt nærmere på determinanten og hvad det egentlig er for en størrelse. Hvis man har en kvadratisk n-gange n-matrice, lad os bare kalde den for A, så kan man bestemme determinanten af og sammenligne den med 0. Og hvis den er forskellig fra 0, så ved man, at den her A-matrice den har fuld rang. Og ellers så ved man, at den ikke har fuld rang. Så lad os prøve at se på, hvordan man beregner den her størrelse. Og der er to udtryk her, man kan bruge til. Det er så en helt generel metode til at gøre det. Det er sådan, determinanten er defineret, hvis man går ud og læser i Kreisig Advanced Engineering Mathematics eller andre bøger omkring linear algebra, så er det sådan her, de definerer determinanten. Jeg vil gerne vise, hvordan man arbejder med den, men jeg synes også, det er en måde, der egentlig er svær at arbejde med i praksis. Det er ganske fint, hvis man skal skrive et computerprogram, der kan beregne determinanten, men den er sådan lidt bøvlet at benytte i hånden. Det kræver rigtig mange mellemregninger. Det er mere det, der er problemet. Men det, den egentlig siger, det er, at hvis man har en matrice, så er det jo en samling af tal med nogle rækker, og nogle kolonner. Der skulle gerne være lige mange, ellers så er determinanten slet ikke defineret. Så den første herop, der tager man udgangspunkt i en kolonne. Det kan være den første, det behøver ikke være den første. Og så for hvert element i den her kolonne, så skal man beregne værdien af det, der står herover, så skal man lægge dem alle sammen, fordi vi har en sum. Tilsvarende med udtrykket hernede, så ser man på en af rækkerne i matricen, og for hver element i rækken, så skal man beregne værdien af udtrykket her, og så at lægge dem alle sammen. Og værdien af det her udtryk, det afhænger af j og k, som er den række og den søjle i matricen, vi ser på lige nu. Så hernede vil det være hvad hedder det? J lige 1, fordi det er den første række, og her bliver K lige 1, fordi det er den første søjle. Og så når vi kører herhen af, så har vi K lige 1, K lige 2, K lige 3, K lige 4, og herover J lige 1, J lige 2, 3 og 4 og så videre. AJK, det undskyld, det var hernede, jeg skulle tegne. AJK, det er værdien af matricen på plads J, K, altså række J, søjle K. Og MJK, det er noget, man kalder en underdeterminant. Og det er egentlig defineret til at være determinanten af matricen, hvor man har fjernet den J'ede række og det K'ede kolonne. Vi tager et eksempel med det, og så håber, at det giver meget mere mening. Men det gode ved det her er, at det virker på alle forskellige størrelser og matricer. Der er en masse beregninger involveret i det, men det er en opskrift, som er meget let at følge, så længe man kan holde styr på alle mellemregninger, og det er computer god til. Så lad os prøve at se på et eksempel. Og der vil jeg lige hoppe over, så jeg kan tegne med her undervejs. Udgangspunktet er den her 3x3 matrice, der hedder A, med 1, 2, 3 i første række, 0, 2, 1 i anden række og 3, 0, 1 i tredje række. Og for at bestemme determinanten, så skal vi vælge en af rækkerne, eller en af kolonnerne, og gøre noget med her. Og en af de ting, man kan lægge mærke til, det er, at der står, at den her størrelse A, J, K bliver ganget på alle de leder, vi skal lægge sammen. Og hvis jeg nu kan finde nogle steder, hvor der er mange nuller, så ganger jeg mange nuller på, altså bliver det for at nogle led den her sum, der bliver 0, som det derfor bliver lettere at regne med. Så jeg kan vælge at sige, jamen lad os prøve at udvikle matricen omkring den første kolonne. Og den første kolonne, det er den, der svarer til K lige med 1. Og så lad os se, jamen, hvad kommer der ud af det. Så det første element, vi ser på, det er j lige 1 og k lige 1. Så den der har vi minus 1 opløftet i 1 plus 1 gange med. Så talværdien på den her plads er 1, 1. Det var et 1-tal.
ganget med MJK, det var underdeterminanten, så det skriver jeg som determinanten af den matrice, der er tilbage, hvis jeg fjerner første række og første kolonne, det vil sige det område her med 2, 1, 0 og 1. Og så siger vi plus, og så tager vi næste element igen, minus 1. Og nu er vi på den anden række, altså j er lige 2. Så det er 2 plus 1 gange med 0. Og så skal det være gange her. Og så underdeterminant, hvor vi fjerner den første række og den anden. Ja, den anden række og den første kolonne, så det er 2, 3 og 0 og 1. Og så lige for at få plads til det sidste, så starter jeg på næste række, hvor vi har igen minus 1 opløftet i 3 plus 1 gange med 3 gange med den underdeterminant, hvor vi fjerner tredje række første kolonne, så det er 2, 3 og 2, 1. Og så kan I måske se, hvorfor jeg gerne vil gange den her størrelse på, fordi hele det her led, der bliver gange 0 på, det vil sige, at det forsvinder bare. Og så skal jeg have fundet ud af, hvad betyder det andet heroppe. Så lad os lige forsimple lidt. Vi har minus 1 opløftet 1 plus 1, det er 2. Så det bliver minus 1 opløftet 2, det giver et 1-tal. Vi ganger med 1. Og så har vi den her størrelse tilbage. 2, 1, 0 og 1. Så siger vi plus, og så har vi det her led, der giver 0. Så den hopper vi bare helt over. Og så har vi minus 1 opløftet i 3 plus 1, det er 4. Så det giver også et 1-tal gange 3. Så har vi matricen herover, eller determinanten af 2, 3, 2, 1-matricen. Og så mangler vi for at regne det her ud. Og når man er nede på en 2 gange 2-matrice, så kan man stort set bare gange over kors og alt, hvad der den diagonal, der går skråt nedad her, ganger man sammen, så vi ser 2 gange 1 minus, og så 0 gange 1. Det var så determinanten af den første undermatrice, så siger vi plus 3 gange, og så 2 gange 1, minus 1, eller 2 gange 3. Og så skulle vi gerne have et resultat her lige om lidt. Så 2 gange 1, det er 2 minus 0. Så har vi plus, og så har vi 3 gange, og så havde vi 2 gange 1, det giver 2, minus 2 gange 3, det er minus 6, så det er minus 4. Så 2 plus 3 gange minus 4, det her det er minus 12 plus 2, det er minus 10. Så determinanten af den her matrice, den var 10. Og I kan se, hvordan jeg har lavet beregningerne her. På slide også, og jeg får samme resultat med minus 10. Det kunne man også have testet i MATLAB, hvis man ville det. Jeg skrev determinanten ind og skrev DET, og så er det matricen, og så vil vi få beregnet determinanten. Jeg skal lige skifte til næste slide. Der er nemlig også en anden måde, man kan bruge, og det er ved at mere eller mindre lave Gauss-elimination, så man får en matrice, hvor det er lettere at beregne determinanten af. Fordi hvis man laver forskellige rækkeoperationer i forbindelse med at beregne determinanter, så kan man gøre forskellige ting ved værdien af determinanten. Hvis jeg tager to rækker og bytter om på den, så skifter jeg fortegnet på determinanten. Jeg må gerne tage en række og lægge til en anden række, eller en række gange med en konstant, og så lægge den til en anden række, og det ændrer ikke værdien af determinanten. Og hvis jeg ganger en hel række igennem med en konstant, der er forskellig fra 0, så bliver værdien af determinanten også ganget igennem med samme konstant. Så lad os prøve at se på det i praksis. Jeg vil gerne prøve at bestemme determinanten af den samme matrice som før. Så lad os lige prøve at skifte til det, og se om vi kan have held med det. Så det jeg egentlig gerne vil bestemme, det er determinanten af den her matrice, der hedder 1, 2, 3, 0, 2, 1 og 3, 0, 1.
Og nu kommer jeg til at lave en forskellige række operationer for at gøre det her simplere. Så det første jeg vil gøre, det er, at jeg vil tage række 3, og så sige minus 3 gange række 1, og gemme den i række 3. Det er lige et meget langt lighedstegn her. Men fordi jeg tager en række og trækker en anden række fra, så ændrer jeg ikke på værdien af determinanten, så determinanten af udtrykket er stadigvæk det samme. Så jeg tager række 1, flytter jeg bare over, række 2 flytter jeg også over, og række 3, der skulle jeg så sige, værdien i række 3, det er 3 tal minus 3 gange værdien heroppe, det var et 1 tal, 3 gange 3 minus 3 gange 1, det giver 0, 0 minus 3 gange 2, det giver minus 6, og 1 minus 3 gange 3, det er minus 9, så det bliver minus 8. Så det er så den samme værdi af determinanten af det her udtryk, som er den oprindelige. Så kan vi så køre lidt videre og sige, vi vil igen gerne bruge rækkeoperationer, altså er det stadigvæk række 3, der står for skud, og nu siger jeg plus 3 gange række 2, og gemmer den i række 3. Og det ændrer heller ikke på værdien af determinanten. Så den første række, det er det samme. Den anden række er også det samme. Og den tredje række, der har vi 0 plus 3 gange 0, det giver 0. Minus 6 plus 3 gange 2, det giver 0. Og minus 8 plus 3 gange 1, det giver så minus 5. Sådan. Og hvad mangler vi mere? Jo. Så nu har vi fået matricen over på det, vi kalder øvre triangulær form. Det vil sige, at vi kun har nuller hernede. Og hvis vi valgte at bruge den der summationsformel for at beregne determinanten fra tidligere, så kunne vi vælge at udvide omkring den første kolonne. Så vil vi have én værdi, og så resten vil være nuller, der vil bidrage til summen. Så der er kun den første værdi heroppe. Så skulle vi gange med underdeterminanten herover. Og der kan vi bruge det samme, og der får vi faktisk også kun én værdi, der bidrager, resten af nuller. Og sådan kan vi køre hele vejen ned igennem. Så resultatet af det her er faktisk, at determinanten, det er værdien af 1 gange 2 gange minus 5. Men jeg skal lige vise, nu har jeg vist én ting mere. Fordi hvis vi nu gerne vil have, at der står et taller hele vejen ned langs her, eller i hvert fald et tal på den sidste plads, så kan vi tage række 3 gange med minus en femtedel, og gemme det i række 3. Så når jeg ganger med minus en femtedel igennem her, så vil jeg også ændre værdien af determinanten med minus en femtedel. Det vil sige, at det skal jeg kompensere på, for så ganger med minus 5 ude foran, og så har jeg determinanten. Og det der står tilbage her, 1, 2, 3, 0, 2 og 1, og 0, 0. Et. Og selvfølgelig kunne jeg også gøre det samme her med to tal. Det hopper jeg lige over i den her omgang. Men så får vi minus 5 gange 1 gange 2 gange 1, der giver minus 10. Så det var en anden måde at bestemme determinanten på. Og jeg foretrækker at gøre den her, når jeg skal beregne en determinant i hånden, fordi jeg synes, det er lettere at håndtere tallene på den her måde. Jeg får ikke så mange delresultater, jeg skal gøre noget ved. Og rækkeoperationer kender vi alligevel ret godt fra, når vi laver Gauss-elimination. Så ja. Og det jeg prøver at få vist her med at sige, jamen hvis vi nu ganger igennem en konstant, jamen, så kan man bare hive en over den konstant ud foran. Og så har vi faktisk en passende notation til at sige, jamen, hvordan ændrer ting sig undervejs. Der er også nogle ganske få regneregler relateret til determinanter. Og en af dem er, at hvis man tager en konstant og ganger på hele matricen, altså alle værdier i matricen, så svarer og bestemmer determinanten af hele det her udtryk, så svarer det til, at man flytter c uden for determinanten og opløfter c i antal rækker, altså dimensionen af enten antal rækker eller antal søjler. Det er det samme, fordi det er en kvadratisk matrice. Så det bliver så til C i n-te gange med determinanten af. Tilsvarende, hvis man bestemmer determinanten af
en matrice, der er transponeret, så er det præcis det samme værdi som determinanten af matricen, der ikke er transponeret. Godt. Så det var det, jeg gerne vil fortælle om determinanter, og hvordan man bestemmer dem, hvis man skal bestemme dem.